Hej, så velkommen til den her video. I dag, der skal jeg, som I kan se her, der er det en reaktionsvideo, min første reaktionsvideo. Jeg skal reagere på alle Messis mål i 2023, og så har jeg så lige lavet sådan et system, så altså tabben, det er så et normalt mål, bare et mål, ja, og så er der straffe, så er der frispark, og så er der gode mål. Og så inden jeg lige begynder videoen her, så vil jeg gerne lige sige tak for 10 subs på kanalen. Og lad os bare komme i gang. Okay, første mål her. Og så her er første mål. Ja, det er tabben. Det er tabben, vil jeg sige. Det er fint nok. Det er ikke godt, men det er tabben. Det er også tabben. Altså, så godt er det heller ikke. Okay, det der er godt mål. Det er et godt mål, det der, fordi han bliver spillet, og så skyder han direkte, og så skyder han i hjørnet. Det synes jeg er et godt mål. Det kan jeg godt lide. Ui, det var første frispark. Det var et frispark. Det var også godt mål, men ja, det var jo et frispark, så det tæller i frispark. Ja, tabben. Altså, det synes jeg er godt mål, fordi han sådan kommer løbende, og så er der en anden spiller lige ved siden af, og så får han den simpelthen ramt. Så det synes jeg er et godt mål. Hvis jeg spænder mig, ja, det har jeg godt set. Altså, det giver jeg altså både frispark og godt mål. Ja, okay, det er også godt mål. Det er tripler lige, og så... Ja, okay. Altså, han er 35 år, og han er stadig sindssyg. Det er crazy. Han er 35 år og gør stadig sådan noget der. Syge frispark og alt muligt. Ja, tabben. Han giver tabben. Eller... Ja, tabben. Den kan jeg altså godt lide, der. Altså, det er jo lige one touch, og så bare sådan faktisk rimelig godt placeret, så den kan jeg godt lide. Det er et godt mål. Status er lige nu 5 gode mål, 2 frispark, tror jeg, og 0 straffespark. Nej, det kan ikke passe. Nej, jeg sagde forkert. Lige nu er det... Jeg glemte lige tabben. Der er lige nu 4 tabben, 5 gode mål, 2 frispark, 0 straffespark. Og det der var så det 5. for det må jeg lige at se. Det 5. gode mål. Jeg ved ikke, om jeg er lidt tro ved ham der, ikke? Men altså, der siger jeg tabben. Jeg ved ikke, om det er lidt hårdt. Men ja, det er tabben. Okay, det der, det... Altså, det der, det er sindssygt. Det er sindssygt. Altså, det der, det er sindssygt, for sådan... Han er ude fra målfeltet, og så vælger han bare at skyde og sygt godt. Det er godt mål. Det der. Altså, prøv lige at se. Det er godt mål. Det tror jeg ikke, der kan være så meget tvivl om. Det der, det er free kick og godt mål. Det er både free kick og godt mål. Så det er et godt mål. Det er et godt mål, men det er jo også et free kick, så jeg giver den begge ting.
Det er taben. Så jeg synes ikke, det er et godt mål, fordi altså, den rammer jo først stolpen, og så flyver den lige tilbage, og så er der ikke engang nogen målmand på målet, og så kan jeg bare skyde ind. Så det synes jeg ikke er et godt mål, men ja, det er taben. Superman. Ja, okay, det er et godt mål, og det er der en god grund til. Det er fordi, de sådan spiller sygt godt sammen. Og så spiller han lige Taylor der, så spiller Taylor tilbage, så står Messi helt fri, og så skyder han ind. Så det er et godt mål. Det kan jeg godt lide, det er et godt mål. Vi får lige endnu et replay. Okay, jeg har set. Oh my god, en reklame, altså den der. Okay, det der synes jeg er godt mål, fordi altså sådan, altså hvis man ser det, ikke, så står Messi jo faktisk helt derhenne, et godt stykke derhen af, og så er det lige gået op for ham, at han der havde bolden jo bare kunne spille Messi, og så nåede han lige at runde derhen, og så altså, jeg synes bare, det er en god afslutning. Og så godt tænkt. Så det er god afslutning og godt tænkt, synes jeg. Så det er godt mål. Næste mål. Ja, det er godt mål. Det er godt mål, fordi han bliver sådan spillet, Martinez. Han bliver spillet, så spiller han Messi, og så skyder Messi direkte ind i hjørnet, så det synes jeg er godt mål. Og så der laver volley shoot lige ind. Det kan jeg godt lide. Altså, det der er sindssygt. Altså, prøv lige at se der, ikke? Messi står fri lige der, så bliver han spillet, og så skyder han bare en klassiker. Altså, det er en klassik Messi, det der. Okay, men status er lige nu med det der, så er det 10 gode mål. Fra mig 6 tabens. Nej, 7 tabens. 0 straffe. 3 frispark. Start. Det er et sindssygt mål. Jeg kan lide det. Det er også et frispark, går jeg vel ud fra. Oh my god, altså sygt frispark. Det er både godt mål og frispark. Altså, jeg kan ikke give andet. 4 frispark, 11 gode mål og 6 tabels, tror jeg. Ja, det er tabel. Altså, der er frit mål. Målmanden er der nærmest ikke. Så der er helt frit mål, så det er bare tabel. Okay, det er godt mål. Det er godt mål. Jeg var lige soloplay, og så skyder helt ind i hjørnet. Det er virkelig godt mål. Ja, det her, det var bare det replay igen.
Altså, det er sindssygt. Det der, det er så et sindssygt mål. Fordi sådan, han sådan løber med bolden, tripler lige ind, og så bare skyder helt op i hjørnet. Altså, det er sindssygt, det der. Så det er sindssygt mål, synes jeg. Skriv lige, om I er enige med den, og tierliste ender med at blive til. Så jeg synes godt nok, han er... Altså, det der ikke, det er et godt mål, fordi altså, når der lige kommer et replay her, ikke? Altså, prøv lige at se en aflevering der, lige med yderside, og så aflevere helt perfekt hen der, og så spiller tilbage, og så skyder den. Altså, det er en helt perfekt aflevering af Messi, og så spiller tilbage. Altså, det er en sindssyg aflevering. Så det giver et godt mål. What? Det synes jeg ikke, man kunne se. Okay, der. Det kan jeg kun give frispark og godt mål. Altså, jeg føler bare, at nærmest alle hans frispark er gode mål, men han har ikke haft nogen straffe endnu. Altså, hvordan har han ikke haft nogen straffe endnu? Jeg skriver desværre ikke ned, om det er et godt mål eller sådan noget, fordi jeg har ikke lige fundet noget, jeg kan skrive det ned på. Så altså, jeg skal bare prøve at huske, hvad for nogle jeg har givet godt mål, tabben, straffe, frispark, hvis han jo overhovedet nåede at få et straffe. Nå, det var simpelthen mandlandsmål. Nu er det all assisted. Så i hvert fald, det var alt. Det blev til 16 gode mål, 9 tabens og 6 frispark, tror jeg. Jeg håber i hvert fald, I kunne lide videoen. Hvis I vil se, at jeg skal reagere på nogle andre mål, så skriv det lige i kommentaren. Og ellers så bare ses i næste video. Hej.